Fakta Tyskland har de dagligvarer, du allerede kender, og alt det, du normalt henter over grænsen. Fakta Tysklands blandt selv slik. Kun 3,99 per 100 gram. Hvis vi så skal prøve at kigge fremad, så venter Randers jo om 8 dages tid. Hvordan kigger du frem mod den kamp? Ja, med optimisme. Altså, testkampe sidste år, da jeg havde opstart med SønderjyskE, der oplevede vi ikke så meget andet end medvind. Så er det rart lige i dag at blive mindet om, at de der omstillinger og den der defensive fase med, at man både kan være i kontrol med og uden bold, at den betyder rigtig, rigtig meget. Fordi så indkasserer vi jo ikke dem, når turneringen går i gang. Vi har haft en god træningsopstart. Vi har trænet meget, vi har trænet hårdt. Mange flere træningspladser, end man er vant til. Vi har været på træningslejre, spillet gode modstandere mod gode modstandere. Og jeg synes, vi står på et plateau, hvor vi kan sige, at vi har udviklet os hen over sommeren, men nu skal vi også i gang med de kampe, som vi alle sammen glæder os til. Det er kampen om point, og så får vi virkelig mål på, hvor langt vi er kommet i vores udvikling.